Biblioteket det befinder sig rent fysisk på Døsvej 76, altså på Handelsgymnasiet. Biblioteket er ikke kun for Handelsgymnasiet, det er for alle studerende, der befinder sig på Uddannelsescenter Holstebro. Og det er jo også derfor, at biblioteket hedder UCH Bibliotek. Biblioteket har nogle rigtig lækre faciliteter. Der er kommet nye reoler, nye møbler, som i høj grad understøtter jeres studiemiljø. I kan sætte jer, der er sofaer, der er borde, og I er meget velkomne, også fra HTX og fra EUD og EUX-uddannelserne, og komme herover og sidde og arbejde i forbindelse med jeres opgaver. Når der kommer elever her, som skal have brug for hjælp, så plejer jeg at starte med at spørge, hvad de selv har søgt. Mange gange så har eleverne været inde på bibliotek.dk, men man har måske ikke fået de rigtige hits. Måske har de fået alt for meget materiale, eller også har de ikke rigtig fået noget. Så noget af det, jeg gør, det er, at jeg søger i den professionelle udgave af bibliotek.dk. Og jeg har måske også nogle skarpere måder at søge på, en lidt mere avanceret måde at gå ind og lave søgningerne på. Og det vi så gør, det er, at jeg i samråd med eleven vælger, hvilke bøger vi skal bestille hjem fra andre biblioteker. Det forudsætter selvfølgelig, at vi i første omgang tjekker, hvad har vi her på vores eget bibliotek. I og med, at vi jo er et fagbibliotek, så har vi jo rigtig mange bøger, som understøtter den uddannelse, som I er i gang med. Så det tjekker vi selvfølgelig først. Og hvis så vi ikke har noget, der kan bruges, så søger vi andre steder. Og vi søger bøger, eller hvad skal man sige, materialer i bibliotek.dk, den professionelle udgave af bibliotek.dk. Men ellers bruger vi selvfølgelig både Infomedia og Faktalink af nogle af de baser, som I har adgang til gennem Skoda, altså skolernes dataservice.